Bellator, the toughest tournament in sports tonight from WinStar World Casino in Thackerville, Oklahoma. On tap, three Bellator tournament finals. Jimmy, let's get right to it with the middleweight tournament final. Brendan Ward versus Mikkel Parlo. Hele gameplanen, den kørte som den skulle. Jeg forsvarede hans nedtagning, og jeg blev ikke taget ned af hans judo-trip. Jeg fik puttet ham op mod buret og dirtyboxet ham lidt. Mikkel Parlo had a great opening round, very tight, very accurate, but round number two, Brendan Ward hurt him. Jamen, han rammer mig med et jab, og man kan sige, jeg bliver lige lidt rystet, men egentlig ikke overdrevet meget, men nok til at jeg falder ned. Nice straight left. That hurt Parlo. Parlo right back to his feet. Trying to take full advantage. Parlo again to his feet. Han får så fanget mig. Og ligesom presser mig hen, så jeg ligesom er låst, og så fyrer han bare løs, ikke? Jeg synes måske, at dommeren han stopper kampen lidt tidligt. Jeg synes, at altså, jeg vil ikke sige, at jeg nødvendigvis kunne have vundet, hvis den ikke var blevet stoppet. Det ved man aldrig, men jeg vil sige, at da han gik ind og stoppede den, så var jeg sådan lidt, hvad laver du? Hvorfor stopper du den? Fordi jeg følte ligesom, okay, jeg kunne måske godt have kommet tilbage i kampen, ikke? Jamen, jeg er selvfølgelig enormt skuffet over det, der er sket. Jeg føler virkelig, at det var en fejl i et splitsekund, som faktisk ødelagde en ellers rigtig god kamp.